Min ven knækker sine fingre flere gange om dagen, og jeg hader lyden af det. Det kan simpelthen ikke være sundt, tænker jeg. Men er det farligt at knække fingre? Den lyd, du hører, er ikke lyden af noget, der rent faktisk knækker. Nej, den kommer i stedet fra ledvæsken, der sidder mellem ledene i fingrene. Den væske fungerer som en smørelse, der hjælper fingrene med at bevæge sig. Når du knækker dine fingre, hiver du også knoglerne væk fra hinanden og strækker dermed også ledvæsken ud. Det får trykket i væsken til at falde, så der danner sig et hulrum af gas i lavtrykket. Og det er, når hulrummet bliver skabt, at lyden kommer. Når ledet er knækket, falder knoglerne tilbage på plads igen, og gasboblen opløses i ledvæsken, hvor den kom fra. Det tager noget tid, for gasboblen at opløses helt, og det er også derfor, at du ikke lige med det samme kan knække dine fingre igen. Men er det så decideret usundt at gøre det? Okay, lad os lige starte med at få én ting på plads. Nej, man får ikke gigt af at knække fingre. Forskerne har nemlig ikke fundet bevis for, at det skulle give gigt. Hverken slidgigt eller ledgigt. Men hvis du stadig er skeptisk, så prøv lige at dyrke det her studie, hvor en mand virkelig har ofret sig for videnskaben. Forskeren Donald Unger knækkede sine fingre i venstre hånd hver dag i over 50 år for at se, om vanen ville give ham gigt. Og efter ca. 36.500 knækkede fingre, kunne han konstatere, at der ikke var nogen forskel på hans højre og venstre hånd. Det studie gav ham faktisk en Nobelpris tilbage i 1998. Altså ikke den ægte vare, men en ikke-Nobelpris, som hvert år gives til underlig forskning, som først får folk til at grine, og derefter til at tænke, som det hedder. Så hvis du skulle være i tvivl, så er der altså ikke grund til at tro, at du får gigt, hvis du knækker dine fingre. Bare lige vær opmærksom på, at det måske ikke gør dig til den mest populære person i rummet. Og så er der ellers bare tilbage at sige tak for tippet om at lave en video om at knække fingre. Den kom jo fra jer, og det er vi rigtig glade for. Hvis I har flere gode idéer, så skriv ned i kommentarfeltet, og husk at abonnere.